I den her video, der skal jeg lære jer, hvordan man bruger VH-tablen 2026. Du skriver P-tablen, trykker Enter, skriver den kode, du har lavet eller får tildelt, og Enter eller trykker på lås op. Så kommer jeg herind. Vi kan starte først og fremmest med at sige min profil. Der kan jeg se timer den måned, så er jeg oprettet, så er jeg medvirket og inddraget til staten. Så vil der være en masse statistik og adgang og så videre. Det kommer meget an på din stilling, hvad du har adgang til. Så der er dokumentation. Der er en masse her. Der er adgang og adgangskode. Det er bare sådan en generel guide, hvor du kan læse en masse ting. Så kan du trykke på indstillinger. Du kan bestemme, om du vil have den sådan her. Du har den herude. Eller om du vil have den sådan her. Her. Banner. Stort foto og statuskort. Eller tæt journalopslag uden banner. Så er samlet bliver det med søgning og knapper eller underliggende faner med distriktsøgning. Så er der sprog, der er dansk, svensk og norsk. Tabletrammen, om du vil have en firkant, eller om du godt kan lide, at den har nogle kanter, og ligesom har det her tablet design. Så er fansystem, det er det heroppe. Så er beredskab, om du er på NSK-arbejde, beredskabsarbejde, teknisk arbejde eller rigspolitiet. Så er startsiden, jeg kan lige starte på overblik. Så her, jeg sætter så en timer heroppe. Jeg kan trykke på skjult. Så TT og MM, så der er timer og minutter, og TTMMSS, så er timer, minutter og sekunder. Reduceret bevægelse, jeg har ikke selv helt forstået nu, men den gør et eller andet. UI-skala, vil jeg have den lille, vil jeg den normal, eller kan jeg godt lide, at det er lidt større. Så her, der er hvordan din baggrund skal være. Jeg kan godt lide, at den er på spilverden, for så kan jeg se mine omgivelser. Når jeg åbner tabellen første gang, vil den nok se sådan her ud. Så kan du trykke motiv 1, motiv 2, motiv 3, motiv 4, motiv 5. Men så det er den baggrund. Når du åbner tabellen første gang, så vil den typisk se sådan her ud. Med de gule farver. Næste time er den tablet, som mener, at den skal være blå eller cyan. Der er selvfølgelig også violet, magenta og orange. Her, skærmdæmpning, det er, hvor mørke kanterne bliver. Og atmosfæren, det er dæmpningen på baggrunden. Operationer, der har vi overblik. Kort. Der kan I se her, lad os sige, at I laver en aktion på Richmond, som ligger her. Så siger vi, at rødt rumneudhold holder her. Blåt rumneudhold holder her. Og grønt rumneudhold holder her. Lad os sige, at grøn skal over hjælpe blå. Så kan vi gøre sådan her. Blå er stormet ind her. Og rød er stormet ind her. Sådan kan man fx gøre det. Og hernede der står der selvfølgelig også, hvis det ikke er det, I vil bruge det her til, så er der hernede, hvad de forskellige farver indikerer. Så flådestyring, der trykker man på, lad os sige, at der er en bil ude, bare tænder lidt. Så trykker jeg på mig selv herude, og trykker på bilen. Så bliver jeg smidt over i bilen, og skal følge til på flådestyring, at det er mig, der sidder i bare tænder lidt. Så har vi hændelser. Det er faktisk her, det er lidt mere relevante krav. I kan se her, der er et borgerregister. I skal så ind på hændelser, en ny rapport. Så er det mig, der laver den. Jeg har ikke nogen krammer, jeg har ikke nogen kollegaer med mig, jeg var alene på opgaven, siger vi. Og det er en personsrapport, for den er rettet mod en eller flere personer med sigtelser. Så er det butikstyveri, færdselsuheld, vold på offentlige steder og husspektakler. Så der her, der kan I sige typer. Lad os sige, at det er narkotika. Vi har prioriteret den mellem og 08, 07
2026, det er vigtigt at skrive dato, og så er der et tidspunkt. Lige nu der er klokken 15:36, og så kan I taste PM, så er det om dagen, eller AM, så er det om natten. Men fordi at det er dag lige nu, så hedder den PM. Godt. Så er lokation. Det vil sige, at det er sket morgen, for eksempel. Involverede personer, lad os sige, at det er ham her, der har gjort det. Så er der køretøjer. Vi siger, bla bla bla, køretøjet bliver slået op, vi trykker på det. Så er der beslaglagt genstand. Vi siger 200 gange amf. Og narkotika sætter vi den til. Og så er der, lad os sige, en 9 mm også. 9 mm. Smid som våben. Og 9 mm. Og det er vigtigt, at I trykker på en ny hver gang, selvom vi ikke skal teste den igen, fordi ellers så på så her, så kommer den igen. Bevismateriale, det er, hvis jeg har billede, anmelder, borger, session ved ankomst, stille og roligt, og foranstaltninger. Sigtelser, der kan I få det hele på en gang, eller I kan fordele det ud. Det er så stille og roligt. Vi har narkotika, så vi trykker her. Besiddelse af euforiserende stoffer. Så trykker jeg færdig. Så kan I her se her bødeforelæg. Tilfælde en person med mistænkt for at kunne udstede et bødeforelæg. Der går jeg op på personen, I har registreret. Der han står som vidne. Ham taster vi ind som mistænkt. Så kan I se her. Han skal have en bøde på 5.000 kroner for eksempel. Han erkender sine sigtelser. Og så trykker jeg i udstede bødeforelæg. Så gør mig den herfra. Skriv dine initialer med musen, bla bla bla. Og sådan der, så kan I trykke igen. Og så kan jeg andre komme ind og lave på den. Eller I er færdige, og I kan trykke den selv. Så kan I gå herind til borgere. Finde ham der. Så kan I tage besiddelse af euforiserende stoffer. Bum. Så kommer det helt frem. Inklusive bødeforelægget. Så er der efterlysninger. Og mails og opslag. Borgere, køretøjer, kollegaer og våbenregister. Igen, I kan lave lidt mere. Lad os sige, at I skal tjekke borger, men I skal også tjekke hans køretøj. Så kan I bare sidde og search her. Det var det for nu. Håber, I kan bruge den her guide til noget. Hej.